Ja, hej Oliver, hvad hedder det? Tillykke med, at du blev valgt til jeres holds bedste spiller. Jo, tak. Du var jo kreatør for et par gode mål og nogle ting, og godt spil på banen. Hvis du selv skal sætte ord på din egen kamp og din egen præstation, hvad siger du så? Jeg synes, jeg spillede okay, men der var også lidt den her dårlige tider, synes jeg. Men det var dejligt selvfølgelig at få scoret mål. Ja. Jeg synes, det gik meget godt. Hvad med dit mål, hvor du loppede over målmanden? Havde du set, at han var ude af målet? Ja, eller? Jeg så godt, at han var lidt ude af målet, så tænkte jeg, at jeg loppede over ham. Så du var ikke tilfældigvis, at du lavede det? Nej. Så. Men du spillede også en super flot kamp og farlig fra første færd. Ja. Hvad tror du, jeres videre færd i turneringen? Hvad er chancerne der? Jeg tror, de er gode nok. Jeg synes, vi har et stabilt hold. Det er meget godt. Og vi har gode på alle steder på banen, så jeg tror godt, vi kan komme lidt langt. Har du været med i flere år på skolefodbold her? Jeg var med sidste år, men der røg ud i første runde. Okay, så allerede bedre i år. Ja. Drømmer I lidt om at komme sådan rigtig lang kvartfinale, eller endnu mere? Det er ikke noget, vi har tænkt over. Vi er en lille skole, så vi satser ikke så stort. Vi tager bare en kamp ad gangen. Okay, du skal tak for det, og så held og lykke med videre færd i turneringen. Jo, tak.